Kære partifæller, vi gjorde det! Og det er en god løsning, som vi vil fremlægge i morgen. I dag vil jeg sige, at der kommer en rigtig god løsning i morgen. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Det er gerne, at der kommer en rigtig god løsning i morgen. Med på den rigtig gode løsning, vi fremlægger i morgen. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Rigtig god løsning. Men der kommer en rigtig god løsning i morgen. En god beslutning i morgen. Jeg siger bare, at der kommer en god beslutning i morgen. Og det skal jeg svare. Der kommer en aftale der kommer et forslag i morgen. Sådan er det jo. A lot of them have been taken to Greenland. They have seen how the ice is melting at the poles. Sådan er det jo. Jeg er valgt som formand for SF. Stopper som formand for SF. Jeg er valgt som formand for SF. Stopper som formand for SF. Jeg er valgt som formand for SF. Stopper som formand for SF. Sådan er det jo. Vi gjorde det!